opstandelsesbudskabet. Det er det afgørende vigtige. 1. Korinther, det 15. kapitel, fra vers 1-28, er hele teologien for opstandelsen, for påskemorgen. Og vigtigheden af, hvis Kristus ikke er opstået, I kender det skriftsted, hvis Kristus ikke er opstået, så er vores tro forgæves. Så alt står og falder med, om Kristus er opstået eller ikke opstået. Jeg tror, vi alle sammen, eller de fleste af os her, er nogenlunde funderet i den kendsgerning, og har den sikre og stærke tro på, at Kristus er opstået. Ikke bare åndeligt, ikke bare følelsesmæssigt eller religiøst, men faktuelt. Vores tro hviler på en faktuel kendsgerning. Videnskabsmænd siger, at det er faktisk en af de mest beviste, mest bevidnede historiske fakta, der findes, at Jesus Kristus opstod fra de døde. Så jeg vil ikke tage en hel masse tid over for jer i dag til at dokumentere disse historiske, naturvidenskabelige faktaer omkring Jesu opstandelse. Hvis I har lyst til at studere det selv, så kan I gå ind på nettet, så kan I studere en mand, der hedder Gary Habermas. De fleste af de unge, der har studeret på universitetet, har lært om Jürgen Habermas, den tyske professor inden for sociologi og filosofi og så videre. Jeg ved ikke, om de er relateret til hinanden, men Gary Habermas på universitetet Liberty Universitet i USA, han har skrevet rigtig, rigtig mange bøger om præcist. Han har viet hele sit liv. Han er professor, han er filosof og alt muligt af uddannelse. Han har viet hele sit liv til at dokumentere, bekræfte, stadfeste de historiske kendsgerninger af den Jesus, som vi bygger vores tro på, at han er opstået fra de døde. Amen. 10 år beskæftigede han sig med det fra en negativ vinkel. Det kan ikke passe. Hvis hele kristendom hviler på det, så må jeg se, om jeg ikke kan underminere den tro fuldstændig. Så han brugte 10 år af sit liv som skeptiker på at finde ud af, hvorfor at Kristus ikke opstod fra de døde. Og i hele de 10 års faser der kom han bare frem til det stik modsatte. Og han har mange debatter, mange diskussioner på universiteter, og hver gang, siger man, dem der har lyttet til ham, så vinder han diskussionen, fordi der er ingen, der kan modargumentere de argumenter, han har for, at Jesus opstod fra de døde. Så har du lyst til selv at studere lidt omkring Gary Habermas, der er også andre, der er en Morrison, der har skrevet en bog, der er Michael Green fra England, som skrev en bog for mange år siden, der handlede om, at han opstod fra de døde. Der er flere forskellige, der har skrevet rigtig, rigtig mange videnskabelige værker om Kristi død, Kristi opstandelse fra de døde, som vores tro hviler på. Og det synes jeg jo i sig selv er rigtig herligt. Er det ikke det? At nogen gider bruge tid på at fortælle os, at det vi tror på, det er faktuelt. Det er til at stole på. Det er noget af det stærkeste bevidnet i vores historie. Halleluja. Habermas her, som jeg nævner, han fik til opgave, da han skulle skrive sit endelige projekt, sin endelige bog, så sagde professorerne på universitetet, det eneste du ikke må bruge, du må ikke bruge det Nye Testamente. Du skal bruge alle andre historiske faktaer om Jesu opstandelse fra de døde. Du kan ikke bruge Bibelen. Du kan ikke bruge det Nye Testamente som grundlag for din tese, at han er opstået fra de døde. Du må bruge alle andre historiske og videnskabelige faktuelle forhold. Og det har han så gjort, og det er så yderligere selvfølgelig bekræftet, hvad skriften siger, at han er opstået fra de døde, og han lever i dag. Amen. Men nok så interessant er det, synes jeg. Nok så interessant er det, at den opstandelseskraft, som oprejste Kristus Jesus fra de døde, den bor i os. Amen. Det er nok så interessant. Det er fint at få hjernen og få intellektet og alt det der. Det er meget vigtigt også på det apologetiske område, at få dokumentation for det, vi tror på. Men hold da op, hvis vi bare har det her inde i hovedet, hvis vi bare har nogle faktorer, noget intellektuel viden, så er det ikke tilstrækkeligt til at leve et sejrigt liv. Men det tror jeg, Herren han vil, vi skal. Og derfor så elsker jeg Romerbrevet, det 8. kapitel og vers 11, hvor der står, at Kristus er opstået fra de døde. Skal vi prøve at læse det? Det kan vi da lige så godt. Det er da for godt til ikke at læse. For godt til ikke at læse. Og når hans ånd, han som oprejste Jesus fra de døde, bor i jer, skal han som oprejste Jesus fra de døde også gør jeres dødelige legemer levende ved sin ånd, som bor i jer. Bor i jer. Bor i jer. Bor i jer. Der bor altså noget i os. Fra den påskemorgen, der bor noget af den ånd, som rejste Jesus op. Ikke bare noget af den, men den ånd bor også i os i dag.
da du tog imod Kristus Jesus, der blev du født på ny. Du blev født af vand og ånd. Der er en åndelig fødsel i dit liv. Der er en åndelig kraft, styrke, der er lagt ind i dig. Der er et åndeligt liv, som svarer nøjagtigt til den påvirkning, der var på Jesu døde legeme i graven, som oprejste ham fra de døde. Når den ånd bor i jer, så skal han også levendegøre jeres dødelige legemer. Det har selvfølgelig sit ultimative afslutning den dag, hvor vi bliver forvandlet, vores forkrænkelige legeme bliver til det uforkrænkelige legeme, og vi får et opstandelseslegeme. Men undervejs er det min tese, min tro, at vi kan leve i ånden, vandre i ånden i dag, i den opstandelseskraft i dag. Amen. Vi kan leve i den ånd i dag, for der står, at han skal levendegøre jeres dødelige legemer, ikke jeres forvandlede legemer, men jeres dødelige legemer. Så det her, som er vores krop, det er et tempel for den hellige ånd, og den ånd er opstandelseskraft, opstandelsesliv, den bor i mig i dag. Halleluja. Jeg ved ikke, Patrick, har du den der skitse, jeg gerne vil vise nu her? Jeg vil gerne give jer lige, nu skifter vi fuldstændig scene her. Men jeg har fundet det her billede på, hvad det vil sige, at der bor en stærk, vidunderlig kraft og ånd inde i os. Og jeg tager billedet fra et vandkraftværk. Et vandkraftværk. Over til højre kan I se, der står der reservoir. Har I nogensinde set de der store Hoover-dæmning for eksempel? Eller andre store dæmninger, hvor vandet dæmmes op med sådan en stor mur. Og så dæmmes vandet helt op til muren der. Og så på den anden side, der er der ikke længere noget flow. På den anden side af muren, der bliver der tørke, og det kan nogle gange, så bliver det til store naturkatastrofer osv. Men det her billede, det er et fantastisk billede på den oplevelse, eller den erfaring og den kendsgerning, som du og jeg, vi lever med til daglig. Vi har et reservoir derovre til højre af levende vand. Amen. Jesus, han gav os livets vand. Vi er frelste. Forstår I, hvad jeg mener? Vi er frelste. Vi har vandet. Vi har livet i os. Amen. Men det er ikke sikkert, at vi altid har den kraft, der skal til. Så derfor så kan tegningen her måske hjælpe dig lidt til at forstå, hvad der sker. Der bliver lukket lidt op for vandet, ned for neden af muren. Og så løber det ned i en turbine. Og den turbine, den driver en generator. Og hvad laver den generator? Den laver el til elnettet. Den laver kraft. Ikke også? Og resten af vandet løber ud i den flod på den anden side af dæmningen. I kender det her billede. Det er meget enkelt. Men det er en meget sigende billede omkring den situationen, vi som troende er i. Vi har vandet. Vi har det i os. Det bor i os. Og der er en kolossal opdæmning af liv i vores ånd. Levende liv. Levende vand. Men igennem turbinen. Og hvad er turbinen? Det er, at du og jeg, vi bekender os til det her. Og det betyder noget med, at vi skal tale meget Guds ord. Vi skal tale meget i tunger. Vi skal leve meget i fællesskab med den hellige ånd. Amen. Vi skal leve meget i fællesskabet med den hellige ånd, og så begynder turbinen at køre rundt, og så bliver der skabt kraft i dit liv, og så bliver der energi i dit liv. Så der ligger opdæmmet i os en ånd så stærk og så voldsom, men den skal bare kanaliseres ud igennem vores liv. Tænk at være en kristen, der bare er dæmmet op med så meget liv, med så meget kraft, med så mange muligheder, men ikke forvandler det til energi. Er I med? Vil du gerne have den energi fungere i dit liv? Vil du gerne have den, så må vi simpelthen bare forløse den i os. Så må vi tale den frem. Amen. I dag her, når jeg slutter her om lidt, eller om 20 minutters tid, så skal vi bede for syge. Så skal vi bede for tørklæder. Vi skal høre et par vidnesbyrd om, hvad Gud har gjort. Hvad Gud har gjort i vores mænd, i vores søskendes liv, som vi har bedt for igennem tiden. Der er et par vidnesbyrd, der kommer her. Og så skal vi salve duen igen, fordi vi vil forløse Guds energi og kraft ind i menneskers liv. Vi vil frigøre den kraft. Vi vil ikke rende rundt og være reservoir, der bare har en masse kraft og en masse kærlighed, har en masse sandhed, som Carsten og Ejner har stået og fortalt her. Så er det jo en vidunderlig, kraftfuld gerning, der sker der. Emissionsgerning i dit daglige liv. Jeg ved, om mange af jer, I render rundt der, og I forløser kraft i jeres dagligdag, i jeres virksomhed. Hvor er Lotte hen? Hvor sidder hun hen? Hvor sidder Lotte hen? Hva? Ja, er hun i Kids Time? Ja, hun tjener altid. Okay, hun stod der heroppe i lovsang før, gjorde hun ikke det? Jamen, jeg hørte bare forleden, da hun var ude at køre med en hel bus fuld af mennesker, og går rundt og beder for dem. Er det rigtigt, Anne? Var det dig, der fortalte mig det? Så går hun rundt og beder for folk der, i den bus fuld der. Jamen, det er, jamen Lotte, hvem kan være imod Lotte? Hun er da en dejlig godte for Jesus. Ikke? Og hun bringer kraft i sig, ud fra sig, til de mennesker, hun er med. Amen! Det kald vi har, det kald jeg har, det er at se, at du og jeg, vi bare kommer til at fungere fantastisk i det her. Og få lov at være kanaler, der forløser energi, der forløser Guds kraft. Og jeg håber, I kan bruge den der illustration til noget. Livet flyder fra os.
Men samtidig med det flyder fra os, så flyder, så udgår der energi, saft og kraft fra os. Amen. Og det, synes jeg, er påskens budskab. Hvis hans ånd, som oprejste Kristus fra det døde, bor i jer, så skal den ånd, som oprejste Kristus fra det døde, også levende gøre jeres dødelige legemer, som bor i jer. Så Helligånden, og vi kunne bruge 5 minutter eller 10 minutter nu her og bede i nye tunger, for det har I ikke gjort ret mange af i den her uge måske. Nå, det var godt. Jeg skal bare høre. Det skal man gøre. Det skal man gøre. I skal bede meget i tunger. Ah, David Hansen, der står i skriften, og der er mange, der sidder og tænker, ah, det kan vi ikke have det der. For skriften siger jo, at hvis der kommer nogen ind i forsamlingen, og alle taler i tunger, så siger de, I er fra forstanden. Ja, hvis vores gudstjeneste fra 10:30 til klokken 12, den går med, at vi sidder og taler i tunger, og der kommer folk herind, så vil de formentlig sige det. Amen. Men hvis de kommer ind og oplever, at der er tungetale, så vil vi komme over i det andet vers i skriften, der siger, at tungetalen er et tegn for den vantro. Amen. Så begge dele er jo virkeligt. Begge dele er jo rigtige. Men vi skipper det ene ud, fordi vi synes, det er lidt for grænsesprængende for fremmede mennesker. Men samtidig så er det for mennesker, som ikke kender Gud, et tegn på, at Guds ånd og Guds liv og Guds nærvær er til stede. Ja, 1,5 times tungetale, nej. Fordi vi skal måske bede lidt i tunger nogle gange, og det gør vi også gerne. Og så skal der komme udlægning, og så skal den profetiske ånd komme til at tale, og så bliver folk vældig, vældig berørte og siger, sandelig, Herren er midt iblandt jer. Det overnaturlige liv, det overnaturlige flow i vores liv, det er bare det Gud, han vil, vi skal leve i. Halleluja. Er nogen, der vil med på den rejse? Det tror jeg, der er mange, der vil. Han skal levende gøre jeres dødelige lemmer. Jeg hørte om en videnskabsmand her for nylig, som sagde, dem, der taler i tunger, vi har undersøgt, dem, der taler meget i tunger, de har et højere, meget højere niveau af, hvad hedder det nu, beskyttelse mod bakterier og sådan noget. Immunforsvar. De har et meget bedre immunforsvar, end dem, som ikke gør. Det er bare en fysisk reaktion på det her. En fysisk manifestation af det her. Så lad os bede meget i tunger. Lad den der strøm flyde i vores liv. Opstandelseskraften kommer til at blive forløst igennem det her. Halleluja! Vi må aldrig lægge det her til side. Det er en overnaturlig dimension, som er givet kirken i dag. Og vi skal udnytte den her vidunderlige opbyggende faktor i vores liv, i vores midte. Jamen David, så kommer der måske ikke så mange mennesker i kirken. Ved hvad, jeg er blevet rimelig afslappet om der kommer få eller mange, bare de rigtige, de kommer. Amen. Bare de mennesker kommer, som kan høre Guds kald. Om så kan fange op Guds kald. Jeg har jo set i skriften, hvordan Gud han bygger sin kirke ud af det ringe, det lidet. Ved I, hvordan Europamissionen det startede? Paulus han er over i Grækenland, og så får han et syn. Han ser en mand, den makedoniske mand, sige, kom over og hjælp os. Det var over fra det europæiske kontinent. Kom over og hjælp os. Og Paulus han afbryder alle sine planer, og så rejser han derover, sejler han derover. Hvem møder han derover? Ikke en mand. Han møder en kvinde, så kunne han have sagt, hvis han var rigtig overordnet. Næh, det var en mand, jeg så, der sagde, kom over og hjælp os. Men han mødte en kvinde, Lydia, en forretningskvinde. Og han møder hende. Jeg kan selv læse det i Apostlenes Gerninger. Og han møder hende. Og hvad er hun? Hun har en lille bedekreds. Hun har et lille bedehus. Og Paulus, han tilslutter sig det fællesskab. Europamissionen begyndte med, at Paulus tilsluttede sig en lille kvindekreds, som havde noget forbøn. Jamen, det gjorde han. Og derfra begyndte der at ske ting, at han kom frem og tilbage. Det var hans base ind i Europa. Vi må aldrig ringeagte den lille begyndelse. Gud kan gøre noget kæmpestort igennem små ting. Alting startede småt. Men Gud forvandler det til noget stort. Så du står måske med et stort kald, eller et lille kald, eller næsten ingenting. Men giv det til Jesus, og han kan bare blæse det op til at blive noget kolossalt stort. Så mens Paulus han er i den der lille kvindekreds, bedekreds, mens han er der og bliver opbygget og har fællesskab med dem, så går han en tur ind til Filippi en gang imellem. Og så er det, vi har den historie med kvinden, der går og råber efter ham. Og siger, det er den Guds mand, osv. Og så bryder helvede løs ind i Filippi. Ikke også? Men hvad er det, der sker i Filippi? Vækkelse kommer. Men det starter i en lille bedekreds, en lille kvindekreds. Halleluja, Kirsten, go for it. Bliv ved med det der. Amen. I jeres hjem, i vores hjem rundt omkring, der kan ske store ting. Når vi bare giver det over til Herren, han kan få det til at vokse og eksplodere og udvikle sig. Halleluja. Hvordan kom jeg ind på det? Ja, okay. Guds kraft i det små, i det ringe. Men når det er Guds kraft, så kan det forvandle, så kan det gøre en hel masse ting. Så lad os tage imod Guds ånd.
og lad Guds ånd virke i vores liv igennem den påskeforkyndelse, som er nu her, hvor Herren han opstod, og den opstandelseskraft, den bor i os. Så i dag, når vi er færdige lige her om lidt, så skal vi salve nogle salvedue, og så skal vi sende Guds kraft ud i funktion rundt omkring til mennesker, som har brug for hjælp. Halleluja. Okay, kan vi tage teksten fra Johannes? Det her, det var bare introduktionen. Kommer der et lille skifte her. Johannes evangeliet, det 15. kapitel, vers 1-8. Johannes evangeliet, det 15. kapitel, vers 1-8. Så siger du, nå ja, det kender vi godt, det der. Ja, der kom en dag her, vores vidunderlige forbundsgeneral, Lisø Jensen, kom ind på mit kontor, så sagde han, David, jeg må bare dele det her med dig, sagde hun. Jeg må bare dele det her ord med dig. Og så delte hun det her ord med mig, og hun har delt det vist nok til andre steder også. Et fantastisk ord, som jeg gerne, og jeg har spurgt hende, om det er okay, jeg deler det med jer i dag. Det har hun sagt, endelig, ud med det. Så jeg stjæler hendes prædiken lidt i dag, men det har hun sagt ja til. Så lad os lige læse evangeliet, Johannes evangeliet, det 15. kapitel, og vers 1-8. Jeg er det sande vintræ, og min far er vingårdsmanden. Hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han, og hver gren, som bærer frugt, den renser han, for at den skal bære mere frugt. I er allerede rene på grund af det ord, jeg har talt til jer. Bliv i mig, og jeg bliver i jer. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv, men kun når den bliver på vintræet, sådan kan I det heller ikke, hvis I ikke bliver i mig. Jeg er vintræet, I er grenene. Den, der bliver i mig, og jeg i ham, han bærer meget frugt. For skilt fra mig kan I slet intet gøre. Den, der ikke bliver i mig, kastes væk som en gren og visner. Man samler dem sammen og kaster dem i ilden, når de bliver brændt. Hvis I bliver i mig, og mine ord bliver i jer, så bed om, hvad I vil, og I skal få det. Derved herliggøres min far, at I bærer meget frugt og bliver mine disciple. Amen. Det Lise, hun fortalte mig, det var, at en forkynder havde forkyndt det her ord, og efter han havde forkyndt det her ord, så kom der en vinbonde op. Kom der en vinbonde op til forkynderen og sagde, jeg er vant til at til vintræer, behandle vintræer, har vinmarker osv. Hvordan forstår du det her ord? Hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han. Og hver gren, som bærer frugt, den renser han, for at den skal bære endnu mere frugt. For mange mennesker, for mig og for dig måske og for flere andre, der har det her ord måske været lidt kontroversielt og lidt fordømmende. Og lidt selvrensagende. Det er jo selvfølgelig godt at rensage sig selv. Men det har måske været lidt presset på os. Hey, bærer jeg frugt? Hey, er jeg god nok? Hey, er jeg tilstrækkelig? Er jeg i Guds plan? Er jeg i Guds vilje? Mit liv, hvordan er det? Jan og mig, vi snakker tit om det her. Hvordan kan vi opleve mere af Guds kraft og Guds nærvær og Guds styrke i vores liv? Og så kommer det her ord, der hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han. Den fjerner han. Og det er jo ikke så godt. Er der nogen, der ønsker at blive fjernet fra ham? Nej, det er der ikke nogen, der gør. Og så kan vi jo så sidde der og kigge os selv i spejlet og sige, jeg er vist ikke tilstrækkelig effektiv som en kristen, som et vidnesbyrd. Jeg har vist ikke lukket tilstrækkeligt vand ud igen mit liv og drivet, få turbinen i gang, eller hvad vi nu vil forklare det med. Den fjerner han. Han fjerner mig. Det er sandelig ikke godt. Og vi kan så blive selvrensagende, og vi kan blive selvoptaget, og vi kan blive fordømte, og vi kan blive ved alt muligt skyldfølelse og føle, at vi nu skal præstere en hel masse ting, for at han ikke skal fjerne os, og for at vi kan være gode nok. Hvis det er sådan, vi tænker, så er vi blevet meget religiøse. Det er sådan, religion fungerer. Du skal gøre. Og hvis ikke du gør, så kan du ikke være her. Hvis ikke du gør det, hvis ikke du beder så og så mange gange dagligt, eller hvis ikke du står op tidligere om morgenen og beder, eller hvis ikke du læser din bibel nok, eller hvis ikke du vidner, eller hvis ikke du giver og generøs i din givertjeneste, og så videre, hvis ikke du, og så videre. Vi kender alt det der. Hvis ikke jeg gør det, så kommer der en reaktion, som ikke er positiv. Og så var det jo pragtfuldt, at Lisø, hun fortalte den her beretning til mig, og hun siger, den her vinbonde, han sagde, når jeg går ud på marken og ser mine vintræer, så er der nogle grene, specielt de nye, de er tilbøjelige til at søge nedad. De søger nedad i jorden. Og der ligger de så på jorden og bliver ubrugelige, kan ikke bære frugt og så videre, kan ingenting, og snavsede og urene og så videre. Og så siger prædikanten så til vinbonden der, jamen så skærer I dem vel bare af, så bryder I vel de grene af, og så væk med det.
Det duer jo ikke til noget. Nej, siger vinbunden så. Nej, det er slet ikke sådan, det skal være. Nej, vi tager de grene, og så renser vi dem. Så vi går rundt på marken hele tiden og tager de grene, som ligger nede på jorden, og så renser vi dem for jord, og så løfter vi dem op på stativet. Så løfter vi dem op i højden, løfter dem op i lyset, fordi de er alt for kostbare, de her vintræsgrene, til at bare skære dem af og smide dem væk. Nå, tak skal du have. Det var et lidt andet syn på det, hva'? Det stemmer ikke lige overens med det, der står her. Han fjerner dem. Han fjerner dem. Det lyder negativt. Og så gik vi sammen ind på den græske tekst, og ganske, ganske rigtigt, den græske tekst, den siger, han løfter grenene op. Han løfter dem op. På dansk og på de andre bibeloversættelser, der står der, han fjerner dem, der ikke bærer frugt. Det er negativt. Men skriften, der er fire forskellige oversættelser, det er jo Ajo, der er fire forskellige, de tre af dem, de siger, han løfter dem op. Han løfter dem op. Han løfter dem op. Amen. Den oversættelse, den er god. Amen. Den oversættelse, den befrier mig, den befrier dig. Jeg delte med en ung pastor her forleden dag. Han var meget, meget frustreret, for han synes ikke, at han kom langt nok igennem med sin tjeneste. Han synes ikke, at han havde meget frugt. Han havde ikke noget gennembrud. Han synes, der var mange ting, der var i vejen. Han synes, han var mislykket. Han synes det ene og det andet. Og jeg sad der og talte med ham. Og pludselig så fik jeg på hjertet og delte det her med ham. Og så delte jeg det her ord med ham. Nej, hør nu her. Nu skal du høre det her ord. Lise har fortalt mig det her ord. Lise har delt det her ord med mig. Og det har befriet mig. Kan jeg dele det med dig? Og det gjorde jeg så. Og jeg delte det med ham. Og han gik hjem i sin bibel, han studerede og bad over det her, og næste dag så fik jeg et opkald. Kære mand, kære David, det har forvandlet mit liv fuldstændig. Og skal der ikke mere til? Nej, fordi vi er præstationsorienterede. Og det er godt at bære frugt, og vi vil gerne bære frugt. Amen, jeg vil gerne bære frugt. Jeg vil gerne se, at jeg kan være til velsignelse for andre. Det vil vi alle sammen. Men sker det ud fra den her motivation af, hvis ikke jeg gør det, hvis ikke jeg gør sådan og sådan og sådan, så bliver jeg skåret af, og så mister jeg relationen til Gud. Kan det hjælpe nogen her i dag? Kan det hjælpe dig i dag? At vide, at når Herren han ser dig, at du ligger der. Og det er jo mange gange os, vi søger ned i det jordiske. Derfor taler Paulus hele tiden om, jordbunden er sind. Vi bliver så let jordbundne. Vi bliver så let tilpasset den her verden. Vi bliver så let omstillet til den her verden. Vores relationer og vores parametre, de er efter det jordiske. De er efter alt, hvad der sker på den her jord. Og det hele det bliver ligesom, vi kommer ned i det der, og vi bliver befængt af det, nyhederne og frygten og ængstelsen og forkastelsen og mange, mange ting, sygdomme og alle mulige ting kan komme og tilsmusse os. Og så tænker vi, nå, det var ikke så godt, at jeg er under den påvirkning. Men så har vi en Jesus. Amen. Eller så har vi vingårdsmanden. Så kommer Herren, og det skal han gøre i dag. Så kommer Herren ved sin hellige ånd, og så siger han, nu løfter jeg dig op. Jamen, jeg er snavset, jeg er sort, det er skyldfølelse, jeg er bekymret, jeg har ting og sager, jeg har frygt i mit liv. Jamen, han løfter dig op. Han løfter dig op. Jamen, han renser dig. I er allerede rene på grund af det ord. Det ord, han har talt, og det ord, han taler til dig, gør, at du allerede er ren. Du er på vej ind i en renselsesproces, og vi kunne gå ind i Efeserbrevet, og vi kunne gå ind i Peters brev og se, hvordan skriften taler om ordets vandbad, ordets renselsesbad. Ordet skaber renselse i vort liv. Det er ikke gerninger, der gør det, men ordet gør det. Vi læser ordet, vi får et profetisk ord i dag, vi hører Guds ord, og vi tager imod det, og så begynder det at gøre sin gerning i vores liv. Halleluja. Amen. Så simpelt er det. Så enkelt er det. Og så vidunderligt og befriende er det. Jeg ved ikke, i jeres begejstring, den kan jeg sådan set godt fornemme et eller andet sted, den ligger dybt. Men jeg deler min begejstring med jer. At jeg ikke skal være præstationsorienteret. Jeg ikke skal være fuld af, gør jeg nu det rigtige? Ligesom den her unge pastor, gør jeg nu det rigtige? Hvorfor sker der ikke noget? Hvorfor sker der ikke noget? Selvransagende. Selvrensagende og selvfordømmelse. Det er godt at rensage sig selv. Selvfølgelig er det det, men det bliver mange gange til fordømmelse og til anklager, i stedet for til frihed for dig. Amen. Til frihed har Kristus frigjort os. Så stå nu fast, og lad jer ikke på ny spænde i trælleåg. Religiøse åg vil lægges ind over os. Pinsereligion, trosreligion, baptistreligion, katolsk religion. Alle mulige religiøse bevægelser har den her element i sig, at vi skal præstere, vi skal gøre noget for at få hans velbehag. Skal vi omvende os i dag?
Jesus Kristus har betalt prisen. Jesus Kristus har taget din synd. Jesus har taget din skyld og din skam. Jesus har fjernet alt det, der vil trykke dig ned og holde dig ned på jordplan i Jesu navn. Han, og skulle du havne ned i jorden, skulle du havne ned på det der, du synes, ah, der er så mange, der er 15 år i mit liv, der er gået tabt. Der er 12 år, der er gået tabt. Der er 3 år, der er gået tabt. Der er så meget bag mig, der er gået tabt. Åh, hvor jeg skammer mig. Åh, hvor har jeg skyldfølelser. Åh, hvor har jeg skyld, og har jeg gjort meget forkert. Ja! Ja, erkend det og bekend det, og så slå en streg i sandet med Jesu Kristi blod og sige, det er fortid, og den er under Jesu blod. Der er en ny dag, hvor han løfter mig op. Amen. Der er en gammel sang, vi sang, da jeg var ung. Han løfter mig op af det dybeste døn. Han satte min fod på en klippefast grund. Han gav mig en sang så skøn, da han tog min synd. Han løfter mig op af det dybeste døn. Skal vi bare slutte her? Skal vi bare sige, det var godt? Jamen David, har du ikke mere i dag? Jo, jeg har 25 sider her. Men kan vi gå hjem med det her? Kan vi bare gå hjem med det her? Med at Helligånden skal flyde igennem os og skabe kraft og energi i vores liv. Kan vi gå hjem med det her? Og så lalle i tunger i den her påske og efter påske og ind til jul og fremover. Halleluja, bare bygge os selv op i troen. Lad energien fra himlen bare blive forløst og frigjort. Tal ind over dit liv. Tal ind over din kone, din mand og dine børn. Tal ind over dit arbejde. Og du vil se, hvordan Guds kraft kommer. Amen. For som vi hørte sidste søndag, slaget skal vindes i det himmelske. Slaget skal vindes i det himmelske. I det hemmelige, i det skjulte. I lønkammeret. Det er der, slaget skal vindes. Det er der, slaget skal vindes. Jeg tænker tit på Moses. Josva, Caleb og Hur. Amen. Josva kæmpede nede på jordplan. Josva var i det konkrete, det praktiske, som vi skal være i og leve i. Og der var Josva med sin hær imod Amalekitterne. Og deroppe på bjerget, der var Moses i gang med så kørte han træt. Men så kom David og hjalp ham. Eller Hur hed han. Eller så kom Thomas og hjalp ham. Eller hvem det nu var. Aaron og Hur var det. Kom de og hjælp ham, og så bad de, og så bad de. Og jo mere de var sammen med Herren i det åndelige, jo mere vandt Josva dernede. Amen. Gud skal gøre værket. Gud skal gøre værket, så han løfter dig op af det dybeste døn, sætter din fod på en klippe, og han giver dig en sang så skøn. Halleluja. Lad os være på det her plan, og takke Herren, fordi han løfter os op, hænger os derop på grenen. Og så går der en periode, et stykke tid, og pludselig så begynder der kom frugt. Så kommer der frugt. Kan et træ bære frugt ved hele tiden at præstere? Nej. Man skal bare, grenen skal bare blive på træet. Så kommer saften, livskraften op, flyder op. Derfor 7 eller 8 gange i det afsnit, jeg har læst, der står der, bliver i mig. Bliver i mig. Forbliver, dvæler, bier, er udholdende. Amen. Alle de der ord, der ligger under, han forbliver i mig. Bliv i mig. Bare bliv der. Så skal du se. Halleluja. Jeg har oplevet lidt af det her. Tænk, jeg sidder hjemme nogle gange. Hvad i grunden har du lavet i dag, David Hansen? Hvad er det blevet til i dag? Mand, du har fuldtidstjeneste. Hvad er det blevet til i dag? Hvad er der sket i dag? Hvad har du båret af frugt i dag? Ja, jeg har bedt, jeg har læst min Bibel. Jeg har vidnet der, hvor jeg kunne komme til det osv. Ja, men hvad er der kommet ud af det? Hvad er der kommet ud af det? Og så regner jeg lidt op. Åh jo, der var lige det. Nå. Ja, det er da også rigtigt. Og der var lige det. Og det er ikke fordi, jeg sidder og skal trøste mig selv. Men jeg må bare lige sige, når jeg begynder at se på det, de der små ting, de der små praktiske, konkrete ting, de der små velsignelser, som blev større og større i løbet af dagen. Hold da op, ja, det var da dejligt. Det var da fantastisk. En samtale, jeg fik med ham. Sikke et skridt, vi tog der sammen. Og sikke et besøg, det var der. Og sikke en bøn, vi fik der sammen. Amen. Nå, sådan har du det ikke. Prøv lige. Der er en gammel sang. Nummer 113 i evangeliesangbogen. Tæl velsignelserne en for en. Tæl velsignelserne, som Gud der giver. Men vi går der, skal være præstere. Åh, det skal være. Kræftsvulte skal forsvinde, og jeg skal have vækkelse hen på hjørnet, og jeg skal gå på gademission. Ja, gør det, halleluja, bare gør det. Men hey, bliv på træet. Bliv på vintræet, og bliv løftet op i det lys, og i den kærlighed, og i den kraft, og den nåde, han giver dig. Og du kommer til at bære meget frugt. Sikke en atmosfære, der bliver, når vi hviler i det her. Sikke en
dynamik, der bliver her. Sikke en aktivitet, der bliver her. Sikke en glæde, der bliver her. Apollos, han kommer til han kommer til Antiochia, hvor der er nogle troende. Og så kommer han derhen. Han kommer fra det religiøse Jerusalem. Så kommer han op til Antiochia, en masse hedninger. De kender ikke en pind. Så han siger, åh, sagde han, der er så meget noget her. Så han skyndte sig til Jerusalem og sagde, vi må have noget hjælp, fordi der er så meget noget deroppe i Antiochia. Og Antiochia, det blev så nådespladsen. Det blev udgangspunktet for verdensmission. Hele tyngdepunktet flyttede sig fra Jerusalem til Antiochia. Amen. Fordi der var så meget nåde. Der var sådan en atmosfære, der var sådan et miljø. Amen. Det er Guds nåde, og det løftede op. Halleluja. Tak.